Hej alle sammen, og velkommen til denne her stream. Alex, han startede med 5 kills før mig, og du startede med 2 kills før mig. Nej, jeg startede ikke med nogen kills før dig. Du sagde det. Afgul. Eller du ramte mig faktisk. Jeg kan ikke finde ud af den her shotgun. Du kunne pickaxe mig. Ja, og du har en assist. Mig? Hvorfor? Fordi at du kan se, hvor der en er. Fuck dig, Ole. Kan jeg ikke ramme en skid i dag? Kan vi spille en anden creative? Ikke bagefter. Ja, nu har jeg den bedste grønne spillet. Hvad fanden er? Ja, det er en skåb revolver. Rasmus. Hvad? Rasmus. De skændes alle sammen, hvem der er fest. Hvem er det? Det er mig, der skulle med Infinity Rifle. Ej ja, du kan se mig, hvad jeg kan ramme. Jeg tror, det er Rasmus. Ikke en skid. Så gulle, han kunne ikke ramme mig. Markus! Jeg havde 14 HP. Markus, prøv at se, hvad jeg laver. Jeg danser på din død. Jeg kræfter mig lige gået ind i fede mere. Jeg danser på din grav. Det rammer det der skud, det var ikke engang min. Nej! Mig gik fucking ind for alt. Markus, han rager. Ligesom din fætter, Gulli. Er han din fætter? Er Markus din fætter? Fucking blød. Blød løg? Hvorfor sagde du blød løg? Jeg danser på din grav. Andrea, Fortnite er et lortespil. Hvorfor sagde du det? Hvorfor sagde du det?
Jeg kan da godt lide det. Markus! Der er fucking to, der står og sniper på mig. Altså, hvad skal jeg gøre? Kom nu, Fred, frem. Min lille kylling. Jeg skal lige have reload på alle mine guns. Kom nu, min lille kylling. Så du kalder mig kylling? Markus, du gør aldrig fejl. Nej. Så er du også en kylling. Stop! Du må ikke skylde op for helvede! Jeg gør det, fordi jeg skyder efter dig. Gulle! Markus Merlin! Åh, den er Markus Merlin! Vi får helvede! Hej! Det er dig. Det er min mor. Er det din mor? Det er som min mor. Du har været helt sikkert. Ja. Det er fucking provokerende. Hvad skal du hele tiden have med i ens hoved? Hvor mange hilser I? 15. Jeg er 20. Nej, du har... Markus er 10. Nej, jeg er 20. Nej, Gunnar, hvor mange har du? Jeg er 16. Og du har en mere end mig. Du startede med 5 mere end mig, Alice. Jamen, det er fordi, jeg også kun fighter dig. Det er fordi, vi er gode. Så dør vi bare altid. Hoppa! Er din på høj eller lav? Er din sensitivity på høj eller lav, Gunnar? Så skyder den løben bare ned. Nej! Jeg havde 94 så vi, tror jeg. Oh my god. Ej, Gulle! Sådan, jeg dør nu. For helvede, du må ikke skyde ned! Jeg glemte det. Nej! Alex, skal vi spille? Jeg spiller lige med mine venner, det er det. Og Markus har sin computer med. Jeg vidste ikke, han havde sin computer med. Mig er trist, at vi kommer måske med til World Cup, Markus. Ham der Tristan, vi kommer måske med til World Cup. Gulle? Ja? Hvor mange point har du i arena? Jeg fik et med Sylle, men jeg ved ikke. Jeg fik et med Sylle for ikke særlig længe siden. Kan du ikke også se med mig? Nej, nå jo, det kan godt se med Markus. Ja, det har han også godt fortalt mig. Jeg begge ikke sammen. Mig og Markus, vi fik et win mod mod, vi fik 15 kills. Og Markus, han er mega low. Jeg er 20 år. Nej, nej! Hvordan kan vi se min byggeskilt? Fordi at du ikke har sådan en gode nogen. Jeg var jo midt lige nu. Ja. Jeg er sådan en lille nu. Det var sådan. Alex, skal vi ikke også til dagen på et tidspunkt? Hvad? Skal vi til dagen på et tidspunkt? Træn! Fuck dig, du er ligesom fucking Rasmus, mand! Jeg er skadet lige, du så det 1 HP, og så sniper Rasmus mig. Alex, skal vi til lagen på et tidspunkt? Ja. Og til Fredberg og Dingo. Det skal vi også.
Men jeg ved bare ikke, hvornår, Kulle. Hvad? Jeg ved bare ikke, hvornår. Oh my god! Sygt low. Nej, det var mig, der fik Kulle. Det var mig, der fik. Og jeg har 4 HP. Det var meningen, jeg skulle pikke ikke sammen. Fuck, hvor gammel, hvor gammel lige sagde det, der skulle. Hej, Markus. Nej, lad være. Nej, jeg døde til Markus, jeg lavede 4 HP. Jeg har gratis kill. Nej. Nej. Dips. Jeg har 12. Dips. Nej, jeg har dips. Fuck dig. Nej. Oh my god. Jeg er så klar. Jeg kommer ikke til at tage kræfter. Jeg prøver at prøve Kulle eller Markus. Hvad er gratis kill igen? Mig. Mig. Jeg er solo. Kulle. Det er mig. Okay, jeg står stille. Kom så, så er du stille, Gulle. Jeg først kommer ind og pikker ikke så meget ved mig. Markus, han prøvede sgu ned. Nej, jeg får træfter. Jeg ved, du lov. Jeg er den eneste, der har fået. Okay, Markus, du får Gulle. Kom, Markus. Jeg lige mig. Ikke alligevel. Okay, lad Markus lige få et gratis kill, Gulle. Okay, du ikke gør det. Okay, Markus, du får et gratis kill. Vent lige. Jeg får en no-scope. Jeg har no-scope. Hvor gang kan den med no-scope? Vi har lige. Jeg skal prøve den, men ikke med andre. Hej, Gulle. Oh my god, du får efter, jeg bliver træt. Oh, Markus er minigunsmænger. Jeg har også kun 12 HP.
Ja, så de er skrællet. Markus? Ja. Patrick? Når jeg er nået 29, ikke? Skal vi så gå ud og få noget luft og svinge noget fodbold? Det kan vi gøre. Ja. Gustav, giv ham det der! Ja. Men jeg bliver ved med at råse ned. Hvorfor jeg kan se, der tog mig på mig? Hvad tror du, der sker? Far, Alex, giv nu det så. Jeg skal lige reload. Alex, hvor er du? Jeg er 24. Hvor mange? Jeg er 25. Du har altid en mere end mig, mand. Han bøsser. Okay, skal vi se, hvem der først rammer 30 kills? Nej. Vi Markus. Ja, fordi at den fyrer om normalt. Åh, det er jeg siger, lad være! Nu har du fået et græns kæde, jeg ramte ham for 157. Jeg tror dig for en kæde. Ole, jeg kommer med en minigun. Du gør det som du. Jeg kan jo ikke finde ud af at bygge. Og når Christian står sådan, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg ligger til joker hele tiden. Ja, det var det, jeg var Markus, jeg tror, jeg rønter ind på en. Hvorfor bruger I ikke bare jeres normale, bror? Jeg vil gerne hjælpe Markus med at bygge. Er det ikke fedt at spille pistolet med? Jeg har aldrig spurgt ham med noget brød, men med noget brød. Må du til mig, Max? Jeg vil vildt gerne have sådan en mad, ligesom dig. Jeg skulle lige tage en sniper fra en no-scope der. Bolle! Jeg kan ikke spille! Okay. Så kom her. Kom nu. Fucking kill.
Nick, nej, Markus, hvad fanden laver du derinde? Jeg kan nu ikke. Men du prøver heller ikke. Alt hvad står der? Hvad? Kunne du se mig? Hvad fanden? Skyd ham! Jamen jeg kan jo ikke. Jeg kommer ned og hjælper dig. Det er team, det der. Kan der skifte team eller et eller andet? Mit kæld. Ej! Jeg kunne ikke lide at se mig, før du skadede mig. Hvorfor er jeg så dårlig? Jeg kunne ikke finde ud af at løbe hurtigt. Eller ikke, det er bare mig, der er god. Hvornår fatter du det? Ja, det gør jeg aldrig. Jamen, han er pisse irriterende. Han hopper hele tiden ned i en eller anden bord. Au. Markus, stik af! Du prøver at snipe mig. Jeg er ikke engang en sniper, Gulle. Ikke? Nej, Markus er ikke en sniper. Nej, det er fordi, jeg skifter nu med minigun. Skal jeg bare lige have den på sådan der. Så er jeg klar igen. Hvorfor er der ikke Rocket Launcher med der sted? Fordi han synes, Rocket Launcher er for klam. Hvem? Ham, der har lavet mappet. Han er for klam. Hvorfor skifter du med? Det har jeg heller ikke gjort. Jeg har altså ikke skiftet noget ud. Hvem var det, der lige snakkede mig der? Det var mig. Ja, var det dig? Ja.
Den der smager du meget fandme godt igen. Det var mig, Gulle, for helvede. Nej, lad fucking være. Lad fucking være. Jeg gider ikke det der. Jeg gider ikke det der. Jeg gider ikke det fucking lort. Det fucking... Går det ondt, Gulle? Hvad? Går det ondt? Ja. Åh, dreng. Godt. Gulle, vent lige. Stop. Jeg har rigtig ondt i maven. Stop lige, drenge. Du må ikke dræbe mig. Minigun, så smager han en stol. Så vil jeg så vil jeg spørge om minigun. Ej, hvad er det, der larmer? Det vil jeg. Ej, stop. Stop med at skulle løbe. Hvad er det, Andrea? Der er en, der jungler. Spiller altså bare lige, selvom jeg dør. Jeg er lige klar. Okay. Hvad var det, Gunnar? Markus er 20 HP. Hold. Oh, undskyld. Det er Asger, der kommer op 2 timer.
kan ikke engang ramme rigtig skide. Du kan ikke engang få noget at overleve. Hvor er Alex? Jeg har dræbt ham 25 gange. Kom nu. Sidste gang, sidste gang. Ja. Pisse og lort på samme tid. Jeg vil gå ind i det. Det var en fejl, det der. Lad nu være. And then there. And bye-bye. Hvorfor lige ved Gulle? Gulle? Nu tror han bliver sur over det. Hvad er det, hvor det? Okay, bare kom. Nej, hvor gælder du? Nej, hvor gælder du? Hvor gælder du lige til den der? Okay, jeg går lige lidt tættere på. Mamma, jeg kan godt. Hvor gælder du? Hvor gælder du? Hvor gælder du? Hvor gælder du? Jeg kommer tættere på dig, og så... Markus, Thank you.
Hvor hele turen var gået. A little shit. Shit. Du var for lidt med. Hvor gange kan du ordentligt læse, du med, måske en vej. Har du fået mod til dig? Nej. Men jeg kommer nu. Min gør det så blivet. Så kommer Nej. Han har bare fået en prof spiller til at hjælpe ham. Er det ikke rigtigt? Han er ikke blevet god. Han siger, vi bugfight en gang med Felix, ikke? Kan du huske det, hvor vi sagde, den der vinder er den bedste for altid, og så vandt dig, ikke? Og så siger han, Alex skal betale en MVE, jeg blev bedre, og så siger vi, jo, men vi har jo taget den der MVE, så vi ved allerede, hvem der er bedst. Jamen nej, det ved vi ikke, på grund af, at jeg er blevet bedre siden sidst. Mamma, ikke skyde mig. Nej, tag det, Håbi! Jeg skulle lige så godt komme i nødskift, som jeg ikke gjorde. Hvad skal du være glad for?
mig. Ej, jeg må tage på at se på det her. Nå, så du er hyperen snart. Det har du også. Det gælder du på. Hvad skal du til mig? 120. Lige spille mod dig, jeg har hvem skulle ville slime med, ingen? Ej, det der lidt tændt, han kunne da bare komme og lege med Viggo. Jamen, det måtte han ikke få op med. Hvorfor? Fordi han havde for sig fransk. Hvad har han gjort da? Åh, det kan jeg ikke. Nej, det var mere, jeg skulle. Ja, I know. Ej, så falder han nu. Det er stress. Nej! Nej! Jeg kommer! Kommer! Skal du ikke spise din bolle? Ja. Skal du ikke spise din bolle? Nu er jeg klar med Olga. Fuck guy. Jeg vil bare gerne spille noget andet end kreativ hukken. Jeg vil bare gerne spille noget som med dig. Hvis der er noget, så kan du gå og trøste dig.
Ja, jeg er klar. Fuck dig. Er der? Jeg er altså ikke en pige. Jeg kan ikke være en kælling, når jeg ikke er en pige. Jeg har aldrig været en pige. Jo. Ja, min forlag er også et lånespil, så. Jeg har kræft, men lige glemt det, de er det muskler. Jeg kommer. Jeg er lige her. Nej, er du her? Kom, du står bare og streger mig. Jeg skal bare lige se hvor. Og vi skyder ikke hinanden. Vi har pickaxen fremme. Hallo! Kom nu.
Hello. Det skal jeg nok bare sige sådan. Det er drenge, der har spillet forden. Det er drenge, der har spillet forden. Det er drenge, der har spillet forden. Det er drenge, der har spillet forden.
Nej. Hallo. Hallo. Thank you.
Hello? Han er alive. Der står en flere. Jeg kan ikke spille nogle mere skot nu. Jo. Jeg vil nemlig også gerne have ham som ven. Ja, så kan jeg spørge ham. Så kan jeg spørge ham, om han vil sige ja. Prøv at jolly tøj, det smager godt. Det smager ligesom Fanta. Mhm. Nej, hvad er det nu? Hvad med faktisk kolde? Mhm. Det synes jeg i hvert fald. Hvis du har glemt, så du har undret for jokker, hvor du ikke mister, hvad der får, der er med sikker, så er det bedst, at du kunne glemme, fordi der kommer du hurtigere. Og hvordan så længere. Han hedder det her. Hvad? Jeg vil sætte min, så kom. Men den er blevet. Hvad skal mærke? Det er så mærkeligt. Det er mærkeligt. Vent. Nå jo. Det er der ikke. Ja, og jeg tror, vi er med. Det er en af de her seks snakker, hvor vi må finde. Hvad er det? Nej, det er fordi, at den tager ikke godt nok inden, så får jeg ikke godt nok ind. Ej, jeg vil så gerne have den. Også mig, men jeg vil også gerne have den min anden uge. Det er så lang tid siden, at det der har været... Og Felix har lovet dig det, men du har ikke fået det. Nej. Ligesom jeg første gang så Renegade Raider, var det nogle Renegade Raider, der var en sørg for skældsigt, ja. Så, jeg inviter dig, og så inviter du ham. Og sorry for mig, du er online. Okay, ja. Der! Eller jeg joiner bare dig. Kan du ikke lige mute mig? Jo. Tak. Sådan der. Kan du høre mig? Ja. Godt. Hallo? Hallo? Hvem? Hallo? Hallo? Hvem er det? Hvor er han? Han er lige der. Hallo? Den samme som vi skal med. Hallo? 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 Åh, de er gode. Hallo, friend. Jeg kan gøre det, så du ser den ven. Hvad var det? Hvad? Nå. Vent. Nej, prøv lige at gå ind i det. Fordi du kan add ham som friend. Fordi så kan jeg bare sige, hvad han hedder.
Vi gør det nu. Vi gør det bare nu. Nej. Nej, fordi vi bliver nødt til lige vende. Lige højere. Vi har købt dem der i Tyskland. Hvad er det? De der. Hvem er det, der lige er der? Jeps. Der er en, der er af mig. Det er ham. Hvad siger jeg? Jo, det er ham. Det er bare hans PlayStation-bror. Hallo? Det er du kan se ham. Du kan prøve. Nej, du har fået ham. Hallo, my friend. Hallo? Hallo? Kan du hyre os? Jeg er blevet nødt til at være med at møde dig. Hallo? Hallo? Okay, han snakker nu. Hallo? Hallo? Can we play? Can we play squad? Yes, let's go. Oh, thanks. Are you good? Yeah. How old are you? 12. Åh, oh, han er 12 år. We Danish. Where are you from? Sweden. Okay. We win this game. I'm Sweden. We win this. Yes. Your finger. Oh, there's one. Hello, do you have this weapon? No, I have to. Han siger. Jeg spørger lige ham der, om ven. Hvad hedder ham der? Ham. Han hedder J.J. Jeg kan gøre det, så du ikke behøver at skrive det. Oh. Og du skal have mig. Hvor lander min salt det? Jeg salt det. Jeg håber bare, han siger ja. Ham der. Vi spiller med en blå. Han er allerede nu. Ham i Omega, mener jeg. Jamen, det var ham, der satte først sat sit waypoint. Jeg tror, han er god. Og det håber jeg også, han er. Ej, hvad siger du, hvis vi får et win? Hvad siger du, hvis jeg lige har sagt, jeg siger, at jeg lige får noget lama? Hockey? Fender! Ja. My friend found a lama. Thank you. Han har lige fået en, ham der. Hvem går du? Det er mig. Hej. Fordi der er en, der står foran mig. Og der er en, der står bagved mig. Hvordan er det irriterende? Ja. Help! I knocked. Ja. Han er god. Ja, ikke? Jeg går med derover. Nej, han er god. Han er god. Han er god. Han er god. Jeg går for ham. De to. Jeg går og nakker dem med den her.
Knuckle the name? No. You're good? You're so good? Good? Hello? Hello? Answer me. Oh. Bitch. That's a villager. Yeah. Ooh. Oh. Help us. Oh no. Take mine. Take him. Nej, jeg skal bare lige tage den her slipstream. Jo, jeg skal igennem salt igen. Hvorfor? Jeg får rasher. Du kan bare gå forbi. Du kan bare flyve over det der bjerg. Nej, du skal ikke flyve nu. Du skal gå ned og flyve over. Lad være med at skifte lige nu. Jeg går altså over i fatal og rusher jer alle sammen. Kan du få en gun med dig? Det ved jeg ikke. Jeg har faktisk ikke nogen fatal. Det er fedt. Jeg håber jeg bliver mere først, fordi jeg kan se vennerne. Nu er vi alle sammen i live igen. Åh, det var dejligt. Det gør jeg heller ikke. Tak, Markus. Hvad er det? Du har åbnet en chest for mig. Nå, yeah! Hvad er det?
Can Carbine have a challenge for me? Har du en challenge? Åh, tak. Hvor er den? Ja. Tak, Markus. I have a good, good, very, very good gun. Oh, I think you say that you have a girlfriend. Must. No. Gun, gun. Okay. I'm too. Hvorfor tog du ikke? Hvorfor tager du ikke Slipstream? Fordi at jeg ikke er sexet. We're going in the zone. No, you're going to your mom. No. You go to your mom. No, but I don't cry on you. You cry. You cry so much. I don't cry. A little bit, you little bitch. Yeah, you are. Do you have you seen yourself? No, I don't think you're kind of smart. Jeg tror faktisk, at vi vinder det her game. We win. I'm drinking vodka. We win this game, bros. We win. Shut up. Alexandar. Shut the fuck up. Okay. I think there's one here. Yeah. In there. Come mate. We're going in five. I don't know. Dance. You're so good. Oh, you have a heavy sniper. And I'm heavy sniper. Heavy. Dude, are you heavy? Yes, you are. Never to this. Yes, bruh. Er du tut? Er du tut? Tuk sniper. Very good. Give me medkit. Very good. What? Han siger, give ham medkit. Okay. Take this. Thank you. Bare for at slå dem, Markus. Det var alligevel bare mig, så du skal have mig. Thanks. Hej, Tristan. Vi spiller altså lige vigtig gang. Sammen med to englænder. Men den ene kan ikke snakke. Den ene? Prøv at være stille. Hvad? Christian, Livo? Nå, no, jeg tror bare, det er Livo. Nej, jeg tror bare at være stille. Det behøver du ikke. Vi kan sagtens. Vi har en Omega og en rigtig god på vores hold. Vi har to gode. Come on, let's go hoverboard. Hey, let's go race. No! I'm coming back. Han snyder. Hey. Ah, bro! I'm the best gamer. See you later. Guys over here. Oh, and guys there. Oh! Det vil jeg faktisk ikke. Kom her. Hvor lang tid skal du lege med ham der? Det vil jeg ikke endnu. Help! I'm not so good now. Oh my god! Good A!
What? What is that? Han var på rød. Den var på blå. Hvem? Hvem? Intensivity. Du sagde, vi ikke var gode. Så sagde, I'm not so good now. Okay. Okay. Yes, baby. Be a boy. Be a boy. Han blev Omega blev knocket af en sniper. I love this. Han er indlændinger. Hello, my friend. Hello. You good? Yes. How many wins? What? How many wins you have? Wins. I don't think he have one. you noob, so you only have one. Me? No, not one. No, sorry, you have two. Me? No. 10. Yes. Nope. I'm a noob. Shall we come back home? You're dead. Young man, I'm very flair winter dude. Jeg tror bare, han har 10 squat. Jeg tror bare, han havde 10 squat. Where will I? Mega more. Here we go, gonna catch him more. I go with bacon. Okay. You go with bacon. I go with Alexander. Yes, we split. I kill game. Come on, guys. Come on, guys. You're stupid. Yeah, come on. Yes, it's me. You're nothing. Can you speak Swedish? No. Oh. I can speak Danish. It's good. Danish. Tjena, bro. Modu. I'm good to Danish, but I'm coming from Denmark. In Denmark, we also have a good. Yes. You come from Sweden. Yes. Do you know what a person's name is in Danish? I not too. Tisserman. You see an enemy. What the fuck? I'm not coming. I'm coming! I'm coming in 2 seconds. I have 3 guns. I have one kill. Yeah, one knocked. No, I killed you! I will play arena with you. Er du okay, mig og ham, meget trist, om vi spiller arena? Markus, spørg efter, så kan du spille med ham der. Men vi kan spille trios. Åh, jeg gider ikke i World Cup med trio, det er ikke... Der er en inde i huset. Der er to. Hvor mange? Så vil jeg hellere have bacon med. Tristan, vi to, vi spiller bare World Cup bagefter. Eller... Så kan Marcus spille med ham der. I'm dying. I'm coming now.
Så jeg stander lige. Jeg kan også. Så stand. Hvad? Jeg skal lige se på Markus. Hallo dig der, Markus. Kan du ikke bare være med i trio? Jo, men du har lige sagt, at Markus, bare lige, for så kick bacon. See you, bacon, where we have to play trios arena now. See you. Please leave, Bacon. Hello, så kick her, Markus. Why are you kick me out? We have to play World Cup. We want to be so close to you. Please leave, my friend. Back then. Sæt den til arena trio nu. Så kan vi også tale dansk. Jeg gider ikke tale engelsk mere. Hvor langt er det? Oh, Markus! Kig på mig! Mark, I say to you now. Okay, I block you. Yes, block you. No, don't! Why? Christian, du har kommet. Yay! Smut med dig. Sæt den på arena trios. Markus, jeg har ham stadig som ven. Ham? Ja, ham der blandt bacon. Prøv at se. Hvor fanden står det? Hvor er B henne? Jamen, jeg sagde ikke ja til dig. Nå, nej. Jeg har mere end dig, Markus. Mig og Tristan, vi spiller virkelig godt sammen. Er det rigtigt, Tristan? Jo, men jeg vil gerne duo med dig, Alec. What? Er vi i gang med finals, eller hvad? Vi er allerede med i World Cup. Vi spiller World Cup nu. Gør vi det? Ja. Er vi med i World Cup? Ja. Fise. Vi har sgu da ikke 300 point. Nej. Det er mærkeligt, at vi er med i World Cup. Jeg har 153. Jeg kender 153. Og jeg har 100 et eller andet. Ja, så klart. Så er vi også med i World Cup. Nederen. Jeg vil ikke være i World Cup med Mark. Fuck you. Jamen, jeg vil gerne spille med Alec i World Cup. Jamen, jeg er også, men vi er også, vi skal spille. Nej, jeg mister fire. Det gør jeg også. Ja, det gør jeg også. Hvad fuck? Det er fordi, vi fucking er med i World Cup lige nu. Ja, der går det godt for mig, Tristan, Markus. Vi lander der. Hvorfor kunne vi ikke lande med teltet? Det går da meget, Tristan. Og så får vi minus 4. Det gider vi da ikke. Vil vi hellere have plus, eller vil vi have minus? Minus. Fordi så kan vi få minus i Pokémon. Det kan vi få minus i Pokémon. Hvad fanden mener du med det? Ja, der er jo Pokémon, der hedder minus. Og der er en, der hedder plus, og en, der hedder minus. Pokémon. Semi-grim. Er jeg grim? Nej. Ja, jeg sagde det til en semi-auto. Oh. Nej. Jeg ved ikke engang, hvordan du ser ud, tror jeg. Ja, jeg har en her, boys.
Ich bin nicht zu viel vom Hauptzimmer. Ja. Nice. Ja, komm. Rein für mal. Ja, da für mal. No. Grab den. Wer kam? Grab den. Nice. Okay, wo man Kills hat, wer, well. Ja, ich. Ja, ich, okay. Nein, okay, wir haben schon. Nice! For Helmer, man! Okay, dann nur wie ich noch. Nein, wir brauchen Räder. Wir kommen nur, Markus. Komm, Tristan. Tristan, komm. Ja, wir haben aber auch nicht. Er hat zu! Ja, natürlich! Ja, natürlich! Brauchst du Schäfenschkart? Ja, hier nur. Hallo? Nein, wir konnten nicht schreiben, was immer verstellt wurde. Nein, die Nummer! Mai! Er lebt nicht gehört, oder? Also, ein Schuss-Bein-Shotgun! Moment, kill's Figgy. Er? Ja, Figgy. Ah, fuck, wie viel? Eine Minus. Fuck, nur Mister, wie fucking vier. Oh, Mann, das ist ein Moment, Mister. Ob wir World Cup? Ja, in der Reihe. Ja. Der Herr, der war ein Mini-World Cup. Nein. Okay, skal vi ikke være fulde nu? Jo, men jeg tager bare ikke fulde. Jeg tager bare ikke vinderklæderen af. Det går jeg heller ikke, men jeg når heller ikke. Det er ikke alt, jeg når til. Jeg når kun til en. Ja, min pickaxe på, men den er sådan noget. Åh, hvor er vi dårlige lige nu. Tre. Emulation. Welcome. Det er sgu da ikke dårligt. Mig og Alex, vi fik 7 kills. Altså, du er jo det meget nemmere. Jeg gider bare ikke World Cup trio. Det her, det er jo bare en mini World Cup. Ja, men hvis spiller en trio, så har I grund til at spille. Lander ikke shield eller noget. Pleasant. Der kan vi også få kills. Ej, hvor vil jeg bare gerne gå ned i den der coop og gå ned og tage bounce pad. Så de kan komme tilbage. Jeg er vild med bounce pad, så no-scoper jeg bare. Jeg får en her. Hallo drenge, altså lige. Jeg er der ikke lige helt, det vil jeg lige have lov at sige. Jeg er på dronen, for jeg kunne ikke nå. Så jeg looter lige her. Jeg har en prompt. Jeg har den nye. Jeg kommer nu. Er der nogen, der har brugt det her? Plus en har vi haft perfekt drink. Jeg ser en her på fodboldbanen. Og nok en anden. Jeg prøver nu. Jeg ligger med en lune. Jeg har altså kun to guns. Jeg har også kun to guns. Der kommer en til dig, Markus. Hvem hedder Despacito?
Det er min ringetone. Hvem ringer? En fra min, et fra mit fokus. Hallo, dreng, der kan gå. Der er en, der kommer over mod mig. Kom. Ja. Han har mig, ham her. Nej, hvad laver jeg? Seriøst, så skyder jeg. Hvad laver jeg? Så skyder jeg. Prøv at tage dig, Markus. Nej, så tager jeg bandage! Vi er døde. Det er det, jeg hader ved trives. Man mister så mange point. Drik en mini. Markus fik en. Gjorde du ikke? Nej. Du var ikke ham. Markus? Mm. Vil du prøve at redde mig? Jeg skal lige her. Bare kom. Hvad? Hvem var det? Bare på snude. Må jeg se? Tryk ready, drenge. Tobias Møller. Han bor i Holbæk. Ja. Men de er lige været ude. Jeg ved, hvor han bor. Okay, du gør det. 3. Jeg er klar til at lave 10 mål. 3, 2, 1. Jeg var ikke klar for helvede. Er du klar? 3, 2, 2, 1. Nej, jeg kommer til at tage den forkert. 3, 2, 1. Markus, du kan spille på PlayStation. Ja, når vi får sat den op. Er han bedre på PlayStation, eller hvad? Ja, han er. Ja. Yeah. Han er meget god på PlayStation. Jeg er PlayStation-spiller, men jeg har også spiller også. Det er med fucking Tobias Møller. Han er en bag vinder, Tristan. Nå, Tim Møller. Jeg går altså lige ud og laver penge. Er det? Hvad skulle han? Han skulle lige ud og lave pøller. Altså så er nogen på grillen, eller så er nogen i toilettet? Så er nogen i toilettet. Okay. Hvor skal vi lande? Ved jeg ikke. Vi er ikke lande til. Men skal vi ikke lande tæt på ham? Nej, det gider ikke. Okay. Han er lige. Skal vi ikke lande oppe? Han er ikke lige. Jo.
kan du? Ja, lad mig lige høre. Jeg kan ikke lide noget andet. Jeg skynder mig at lute det her pisse, så kommer jeg. Jeg kommer lige så snart jeg kan. Ja. Jeg går over og tager den der slipstream. Nej! Jeg kommer og får dit kort. Ja. Det er indenfor, altså ved det der sted der. Restauranten. Ja, hvad fuck det var. Han har shotgun, mand. Det var heller ikke ham der. Bare tryk ready på hans. Nej. No. Nej. Gør det. Det kan du bare lide. Jeg skal bare trykke med det hen. Du må ikke trykke. Nej! Jo, men du lige må bare med. Jeg må da lige mig, mand. Det er ikke bare, jeg prøver. Hvordan trykker, mand? Hallo, bare kald på Tobias. Han kan tage ned af Fortnite. Jamen, Hjælp mig! Jeg vil væk med det her! Okay, lige med. Nu er du ikke med mere, er du klar? Ja, fik. Jeg tror, de hygger lidt for meget. Hvad? Hvorfor lyser den der? Det er fordi, at vi er inde i spillet. Jeg har en mini til dig. Jeg ser nu.
Fischer. Det gør jeg også nu. Vi har en gun i hvert fald. Han har shotgun ham der. Hallo, du tog min heavy gimmon. Hvorfor? Jeg kæmpede imod dem, det var fandme hårdt. Er det shotgunskud? Nej. Eller jo? Nej, jeg tror ikke. Nej, det har jeg ikke. Det gjorde ondt. Ja, det er min mor. Ja, okay. Men lige nu skal jeg knæppe lidt. Der var klar. Nej. Orange bird. Jeg kan overhovedet have noget at bruge det. Nej. Prøv at se. Den der. Den der bruger den. Man skal lave tricks med det. Men så er det dur. Heavy shotgun. Ja. Jeg har lige fundet pump shotgun. Weapon. Weapon. Jeg fucking whippin! Jeg testede mig. Jeg testede mig. Hvad? Jeg har så chill up grenades. Har du chill up grenades? Mange. Må jeg tage en på mig? Nej. Markus. Nej. Hjælp mig. Du kan ikke gøre noget. Det gør jeg ikke lige igen. Jeg lige ved igen. Åh, grappler gun. Alec, må jeg prøve at spille? Hvorfor gjorde du så på livet? Det var ham, der sagde sådan. Jeg sagde det ikke. Nej, hvad er det nu? Det er sådan, at det er noget. Jeg vil kun... Jeg vil først spørge dig, Alec. Ellers så måtte jeg ikke. Jeg venter bare på, at jeg må spille. Jeg er så glad, at jeg kan spille. Jeg venter bare på, at jeg kan spille. Jeg har tre guns, ikke mere. Jeg har også tre guns, men I går. Alec. Okay, hvornår den er fin nok, og så har jeg en lille pump, og så har jeg en lille compact SMG. Jeg har en 6-shooter i blå, jeg har en, hvad det nu, en samme som dig, en burst i blå, og så en guld heavy shotgun. Er nogen der til? Nej, jeg røg op i træ! Nej, jeg mister ikke noget liv af fanden. Vi skal op og fight. Hvis der er noget. Ja. Jeg har bare ikke nogen mat. Tag din shotgun frem. Er det ikke godt spille? Ja, når de er færdige, men godt. Ja, ja. Take det L. Nej.
Kan du give mig en gun? Kan du give mig en gun? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Fucking crazy. Thank you. She's doing it, I'm Elita. Okay. Jeg gider ikke spille mere. Okay. Jeg gider ikke spille squat mere. Nej. Jeg er heller ikke faktisk. Nej, jeg kan godt spille. Men hallo dig der. Ja. Markus. Du kan bare skiftes med Alexander, så kan vi spille duo. Mig og Alexander, så kan vi skiftes, så kan vi spille arena duo. Så kan I bare skiftes hver gang. Det må jeg mig alle ikke. Hvem? Skal jeg bare trykke det, Alex? Ja. Hvornår kommer jeg så ud? Jeg kommer nu, nu Alex. Åh, hvad skal jeg? Hvor løber man? Hvor løber man? Spiller jeg med Viggo? Åh nej, det her bliver ikke godt, Viggo. Nej. Nej. Hvorfor kan Alexander ikke spille? Fordi jeg vil prøve at spille. Og jeg har fået lov af ham. Hvem er det der? Der er det her. Hvem er det, der står der? Hej Viggo, jeg er lige foran dig. Wow. Jeg står og spiller fodbold, Viggo. Ja. Alexander, sig lige, hun skal hoppe over i det her, der hedder det blok. Hvor skal jeg hoppe henne, Alex? Hvad? Hvor skal jeg hoppe henne? Jeg hopper bare et eller andet sted. Kom så! Hvordan hopper man? Jeg vil tilbage! Nu hopper jeg ned der, hvor der er sne. Hvornår er jeg nede? Du kan selv styre. Hvordan
But then come on my Nintendo. Yeah, I know. The athletic Nintendo. Eller Viggo, må jeg lige snakke med din storebror? Alec! Jeg tror, han lige har gået på toilettet. Hvem var det? Hvad? Jeg vil løbe. Hallo Viggo, når alle kommer, så siger jeg, at lige skal snakke med ham. Ja. Alec? Hvad? Hvad sker der? Hvad trykker du lige på der? Du dropper dig. Men det er bare her. Prøv at se. Det er sjovt. Jeg ved godt, hvordan man gør. Og der går du, og... Sådan der løber man. Ja, og du skyder på den her knap, og sigter på den. Hvad for den? Den der? Der skyder du, og den der sigter du. Her. Okay. Åh, jeg ser en! Jeg vil gå! Hvis der ikke står et navn over ham. Hvis der står et navn over ham. Hvad? Han kan se, at der står et navn over ham. Eller det ikke. Hvis der gør det, så er det Christian. Jamen, hvordan gør man sådan, så jeg kan se lige ud? Sådan der. Hvad? Og så trykker jeg der. Der. Det er bare om dig. Hvor hopper man? Jeg har fortalt dig det. Det er samme sted, når man hopper ud af badebussen. Når man tager tingene på F. Okay, hvordan går der? Jamen det kan jeg jo ikke. Nej, det er fordi, at du står der. Okay, sådan der. Nu kan du. Jeg skal ikke spise. Må jeg lige snakke med Markus så? Markus? Han skal lige snakke med dig. Nej. Jo. Jeg vil gerne have lov at sige, at jeg har flækket tre herover, og der er hende der Viggo der, hende der, hun hopper bare et eller andet sted, hvor der ikke er nogen. Alec? Du skal lige snakke. I den? Der er ingen af dem, der gider at snakke lige nu. Hvem er det? Der er mig. Hvad? Ja, det er det. Der er Lama. Alex, du skal spille. Nej, jeg siger mig ikke. Jeg skal mig heller. Hvordan lukker man? Hallo, Viggo, så lad Markus spille, så kan jeg lige spille med ham. Okay. Kom og grej mig, jeg er her, Markus. Ja, vi spiller ikke sammen, eller mod hinanden. Nej, jeg siger, kom og grej mig. Ja, det kan jeg ikke. Hvorfor? Fordi vi ikke er i samme spil. Vi er ikke inde i samme spil. Så kan vi ikke. Jeg spiller til Rumble. Så spiller vi mig igen. Og til flot. Can we play? I don't know my friends want to this, but yeah, I want. But I good? Okay.
Så trist. Alex, vi har plus, jeg har nakket 5. Hvad? Ja, der er sygt mange over i blok. Og Viggo hun glemte at hoppe, så ja, jeg var flækket 5. De var ikke så gode. Nogle af dem. Og ja, det var ikke det sværeste. Ej, dør du ind i zonen, det håber jeg virkelig, du gør. Overlever du? Måske. Hvis du overlever, kan du så komme over mod loot? Ja, jeg overlever. Nej, det ved jeg så ikke. What? Han har, Ja, nej, heller vi mødes herovre omkring. Kan du se, hvad min ven har? Han har endnu mere rasket. Har du vennet, du er endnu? Har du vennet? Jeg har fået en fag, hvor nu er der også nogle heroppe, men jeg måtte det. Gå væk. Jeg har fundet en menneske. Ja, jeg er død, eller gør du? Fuck. Fuck, du har 5 kills. Ej, hvis du spiller det her ikke, så har vi fucking nakket dem der. Den er bare ikke gammel lov. Hvis du kan få mit kart, ikke? Det er godt dejligt. Og jeg har også han... Fordi... Han er... De er ret også, gode, dem der. Han er... Ja, jeg har godt set det. Det kan... Ja, du kan ikke gøre noget. Nej. Hvor gammel er du? Jeg er 12. Og jeg er 10. Ja, der er der spiller nu, Alec. Ja. Er du 4? Jeg leder. Alec, jeg henter lige noget drik. Ja. Jeg trykker bare ready. Nej, det er godt. Og så går jeg også ud til sidst. Hvis jeg lander nok til sidst. Det kan ikke med venner at gøre. Men hvad kan han? Ja. Hvorfor livet han? Det var vores Okay, godt. Loot? Ja, det kan jo godt.
Åh, så spiller ikke jeg for syg med gold. Mm. Og jeg har ondt jeg spillede min, tidligere, men... Rigtig. Har du prøvet at spise noget, drikke noget? Ja, det har jeg. Jeg har gjort. Jeg har... Jeg skal også have noget mad lige om lidt. Jeg har også mad. Jeg skal være sulten. Jeg har bare ikke noget. Åh. Alex, du kan lande med mig her. Der lander en, by the way. Og han er flygtet. Flygter altid. Når de ser sådan en bæst som mig. Og jeg får den nye shotgun, ikke? Så flygter jeg. Og goldtuber! Han er fuldstændig hvid. Nice. Der kommer en mere. Over ved Karen. Alex, ham der kan jeg ikke klare, Ham er nødt til at hjælpe. Der er 6 skud tilbage. Au. Ja, det er ham der, jeg mener. Har du nogen skud, for det har jeg ikke. Nej, jeg har ikke mange. Han ser jo som minigun. Jeg går over. Du har ham. Ja tak, man. Let's go. Turk. Hvorfor lugter du til min nums? Jeg ser ikke klamt. Det er faktisk ikke. Dips minigun. Dips får nogle skud til et eller andet våben. Han havde ikke nogen. Har nogle skud til SMG? Nej, faktisk ikke. Overhovedet ikke. Ja, skyde. Jeg har overhovedet ikke nogen skud. Der er lama. Dips for lama. Hallo, dips for lama. Jeg går over. Du skal ikke tage min lama. Jeg går bare over. Jeg bygger bare over. Sådan med dig. Det er mit, der er inde i. Jeg har brug for skud. Og alt muligt. Altså sådan nogle kogenudler. Og jeg vil gerne have kogenudler. Vil du så have noget brød eller noget? Har du nogle... hvad var det nu? Er jeg også? Har du ondt i maven igen? Ja. Rigtig. Noget lort? Ja. Er det lidt noget pisse, hva'? Alec? Ja? Minis? Åh, det har du. Har du nogle... Har du nogle A-R-skud, jeg må låne? Er der noget specielt, du har lyst til? Må du låne dem, får jeg dem tilbage igen? Ja. Ej, det er en joke. Vil du have træ på? Hallo, Alec, nu tryhard er jeg, for nu har jeg fået den nye træ på. Ja, så laver jeg, til, hvis du mangler noget, ikke? Ja, jeg har 2 medkits. Jo, SMG-skud mangler jeg. Ja, du kan lige få den her til at starte med. Den må du godt få, den der. Den tager du. Og så med lidt SMG-skud til dessert. Til dessert. Er det ikke, der ligger et med? Kan du holde det til? Ja, jeg har 2. Der er en blå tag herovre, hvis du vil have. En blå tag? Ja. Lige her. Har du også nogle shotgun-skud? Ja, det har jeg. Har nogen? Ja, kan du lige passe på her? Sådan er, nu kan vi stå et sted. Du kan bare få 30. Tak. Åh, har jeg ondt. Det kan være, at jeg ser noget YouTube bagefter. Og ikke spiller, når jeg har fået noget. Hvem? Jeg er lige der med game.
Alex? Ja, ja, jeg får alle mine SMD-skud. Åh, oh, tak. Tak. Jeg var lige ved en spejl, og jeg tror, at jeg fatter dem. Men jeg har ikke hævet. Og miniguns, men jeg ved ikke, om jeg skal overveje. Jeg er gået over. Au. Er du sige til næste eller? Man kan bare få en million over en million på det her. Nej, så failede jeg. Hvad laver jeg? Jeg får et vente på dig. Kan man ikke flyve væk og komme? Jeg kan også være inde i gamen. Det sygeste gennemstået det her. Hvor mange wins har du? Jeg kan altså ikke mere, Tristan. Det er fint. Må jeg så få alle de loot? Ja. Hvad er det der? Tak fordi I så meget. Vi ses næste